Christian, hvorfor er vi samlet her i dag? Det er vi for at give udtryk for, at vi ikke vil acceptere, at der er vold i byen, at der er bandekriminalitet. Det er for aktivt at vise, at vi tager afstand. Og det gør vi med et fakkeloptog. Hvordan kom du på den her idé? Jamen, det var egentlig noget, der sådan opstod i løbet af mandagen, eller søndag aften. Mandag først havde jeg sådan en periode af frustration, da jeg hørte om de her nyheder lørdag aften. Og blev sådan enormt også nervøs og ked af det. Og bekymret egentlig. Og så fik jeg egentlig sådan, at det kan simpelthen ikke passe, at andre skal have lov at sætte dagsordenen i vores by. At vi skal passivt se til, at nogen går ind og definerer, om vi kan være trygge i vores by, om vi kan færdes frit i vores by. Det er vi simpelthen nødt til at gøre noget ved. Og vise vores aktive afstandtagen fra. Og der tænker jeg, at et fakkeloptog, det kunne være en måde at sige, at vi er faktisk nogen, der vil stå sammen og tage afstand fra det.